Når man strikker rundt og laver striber, så kan man, hvis man bare skifter farven, så får man det, man vil kalde nogle hakker. Fordi når man strikker rundt, så næste omgang, så rykker masken ligesom en række. Så det er det naturlige, der vil komme, når man skifter farve. Det er, at man får sådan nogle hakker. Og dem kan man selvfølgelig leve med, men man kan altså også godt, som jeg så har gjort heroppe, strikke den sidste maske, inden man samler. Få den strikket på en anden måde, så man helt undgår de her hak, men dermed får en fuldstændig lige overgang. Og det man gør, det er, man skifter farve, som I kan se, jeg lige har gjort nu. Her har jeg strikket 6 omgange med hver farve. Så jeg er gået over til den lyse og strikket rundt. Jeg strikker her med Magic Loop. Og så strikker jeg hen til den sidste maske på omgangen. Og så gør jeg det, at jeg tager første maske af, over på højre pind. Så tager jeg den sidste strikkede maske under den maske, jeg lige har taget af, og sætter den op på min venstre pind. Og så tager jeg masken og sætter tilbage oven på den anden. Nu har jeg så 2 masker siddende på venstre pind. Og så strikker jeg dem sammen, og jeg strikker ind i masken, så de bliver vendt rigtigt. Så det kan godt se lidt løst ud. Det, der så er vigtigt, det er, at man strammer her i den mørke tråd, den som lige er blevet strikket. Så strammer man simpelthen masken til, og når jeg så strikker videre henover her, så vil I se, at nu er der ikke nogen hak og ikke nogen overgang på den måde, med sådan en fin, jævn stribe.